I den her video, der skal vi lave et bækkenflow, som altså vil have fokus på din bækkenbund, og især kan være rigtig godt, hvis du oplever mange smerter, eller har bækkenløsning, eller bare har fået at vide, at du skal være forsigtig med dit bækken. Rigtig mange af os kan i hvert fald sådan hen i slutningen af tredje eller andet trimester, og i tredje trimester begynder at mærke lidt mere knirk og ømhed, hvis man går langt, eller har siddet ned, eller har vridet lidt for meget rundt. Men det her flow vil både styrke og give dig noget juiciness, noget fleksibilitet ned i bækkenbunden. Så lad os begynde. Vi starter siddende her i skrædderstilling. Faktisk er skrædderstilling også et godt sted at være for bækkenbunden, fordi du strækker nogle af musklerne rundt om her. Så det er helt okay at sidde her, hvis det føles rart. Ellers så kommer du op på underbenene. Og så starter vi simpelthen bare med at lukke øjnene. Rulle skuldrene lidt tilbage. Lad det hele lande og give slip. Og lad det puste ud. Start med bare lidt svejt at side til side. Mærk blødhed ned i kroppen. Mærk dit åndedræt, der begynder at gøre det dybere og længere ind igennem næsen. Ud igennem munden. Og mærk det her åndedræts bevægelser, sådan at indåndingen løfter brystet lidt, og udåndingen blødgør mere ned i kroppen. Og så start med bare lige at lade nakken rulle lidt rundt, side til side. Sådan en halvmåner her. Lige så langt rundt. Og så lad det komme op. Rul skuldrene tilbage, og så tag armene med, indånding op over hovedet, og lige så stille ned foran hjertet. Lige lad det lande. Træk vejret her. Lad hænderne komme ned, lige mærke maven. Send opmærksomheden ned til din baby, ned til dit bækken, dit underliv. Og så lad igen indåndingen løfte det op over hovedet. Og den her gang bare flyd armene ned langs siderne. 2 gange mere, så indåndingen kommer op. Udånder flow ned. Og tilbage her, indånd. Og udånder. Kommer så hele vejen ned den her gang i et sidestræk, så hen imod højre hånd. Løfter venstre arm op over hovedet. Og lad det rulle tilbage. Gennem midten ud mod modsatte side. God stor stræk. Tag lige 2 gange mere hver side, så indåndingen trækker det over på højre. Åbner det op. Udånder tilbage. Og indånder op. Og en sidste gang hen mod højre. Lander og åbner. Og tilbage. Indånder her. Åbner op. Så lad det falde forover den her gang, så du lige griber underlaget en gang foran dig. Du giver slip i hoved og nakke. Kommer tilbage lige så stille. Op til midten, ruller skuldrene tilbage og begynder så at kravle op imod dine alle 4 her. Så prøv at tage dig godt af dig selv hele vejen. Bevæg dig langsomt, slow, steady. Brug de her bløde bevægelser hele tiden til lige at lande med åndedrættet i kroppen. Og begynder så vil lige så stille et flow her. Så indåndingen kommer fra op ud mod toppen af hænderne, så du kan presse ned i armene og sende det hele tilbage og fortsætte op i en lang bølgende bevægelse her. Så du lige mærker lidt blødhed, styrke samtidig. Indånder frem og ned i armene, ruller det tilbage, fortsætter lige 2 gange mere.
Den her gang så lander du ned bagved på underbenene, så når du kommer op med overkroppen og fortsætter op, så at indåndingen løfter dig, strækker armene, samler lige skulderbladene bag dig og lad det flyde ned. Tager 2 løft mere her, så du bruger styrken i dine lår. Åbner op, udånder, sænker det ned. Stor cirkel med armene. Sidste gang her. Og udånder, sænker det ned. Bruger lårene. Lad dig så kravle frem tilbage. Og lige så stille, lige blødgør, side til side. Så tager vi lige en sidste bølgende frem igen, indånder, op og ned. Ruller det tilbage den her gang. Kom direkte til underbenene. Lad dig løfte op. Og så bliver vi lige oppe her. Så bliver vi oppe her, så at du kan strække højre ben ud til siden. Enten holde det bøjet her, eller strækt. Mærk, hvad der føles bedst. Men sådan at du kan støtte højre hånd. Læne dig ud og finde et sidestræk op. Så venstre arm åbner sig. Og løfter det tilbage. Så vi tager 2 gange mere her. Indånder til at åbne. Udånder kommer tilbage. Sidste gang. Og tilbage. Lad dig lige sænke lidt mere ned i benet, lige åbne hoften. Og så komme tilbage. Find ned. Lad det hele lige sænke sig. Trækker vejret. Og så gør vi det op igen. Indånder. Og den her gang åbner modsatte ben ud til venstre. Lad dig lande ned på albuen, så du kan åbne højre arm op over. Og cirkle det hele vejen rundt. Indånder. Udånder. Ned og foran. Og herfra åbner du bare lige hoften lidt mere. Lad det komme tilbage til underbenene og sænke hele vejen ned på underlaget. Herfra så lader vi også bare falde forover så meget, at du kan gribe underlaget og begynde at kravle din vej op til alle 4. Så start med bare lige at finde lidt blød, fri bevægelse her, side til side. Bevægelige cirkler rundt. Prøv at gøre det lidt større, så at indåndingen kommer frem og ud mod højre. Runder det hele vejen ned mod child's pose og videre frem. Så du har hele kroppen med her i nogle store cirkler. Maven følger også bare. Så prøv at skifte retningen, så du ruller op og hen imod venstre. Hele vejen tilbage. Måske skal du have lidt mere afstand. Og så kommer vi lige så stille op og fortsætter op imod en downward dog. Så du presser ned i tæerne, løfter hælene op eller ned, knæene op, hofterne op og tilbage. Strækker det hele ud her. Prøv virkelig at være så bevægelig som muligt i den her stilling. Lad det være helt dynamisk. Åbne lidt side til side. Måske slipper du lidt med den ene hånd, den anden hånd. Skaber lidt mere blødhed i stillingerne her. Og så tager vi lige en vejrtrækning her i stillingen. Altså, hvor du løfter dig op på en indånding, helt op på tæerne, op, lidt frem, op på en udånding, synker hælene ned, presser knæene ned og sender halebenet godt op i luften. Prøv igen her, indånder, strækker det op. Og udånder, presser knæene ned, hælene tilbage. Fortsætter. Sidste gang. Og lad det lande. Tilbage ned til alle 4. Tag lige et åndedræt her, inden du er tilbage op mod downward dog. Går skridt for skridt til toppen af måtten. Og herfra bare lad det falde forover, lige give slip i hovedet, i nakken.
Så her lader du bare det hele hænge. Dingle lidt rundt, side til side. Strækker bagsiden af benene lidt mere. Og så begynder vi at rulle lige så stille, rygvirvel for rygvirvel, op til toppen. Lad maven, eller lad hovedet løfte sig. Som det sidste, lad armene flyde med op. Og så samle hænderne ned foran hjertet her. Lad dem lande ned til maven, hvis det føles bedre. Bare lige sveje et øjeblik side til side. Så herfra så skal vi ned i en chair pose, den her usynlige stol. Som også er god til at styrke hele muskulaturen omkring bækkenet. Så vi lader måske lige fødderne gå lidt mere ud til måttens kant, så du kan sænke lårene ned, virkelig mærke styrken. Løfte brystet, armene, sænke ned på udånding, og så tage en indånding til at løfte lidt op. Udånder, sænker det ned. Indånder, løfter lidt. Udånder, sænker ned. Fortsætter lige. Og så går vi efter et twist her, så indåndingen løfter til midten. Udåndingen twister begge arme ud mod højre og sænker godt ned i lårene. Indånder til midten, udånder twister modsatte vej. Så fortsæt her. Lad dig finde et flow. Udånder, twister. Indånder kommer til midten, udånder twister. Så 2 gange mere. Så 1 gang hver side. Indånder. Og den sidste. Op i midten. Lad dig falde forover den her gang og giv slip i styrken og i bevægelsen. Lad dig rulle lidt rundt. Stræk bagsiden ud. Og så herfra begynder at kravle hænderne frem og benene tilbage, så du lige kommer igennem endnu en downward dog. Strækker dig lidt ud her. Bagsiden, benene, hele kroppen. Igen tillader det at være så bevægeligt og dynamisk her. Og så lad knæene søge ned. Måske kommer lige frem og lad hofterne synke en gang. Åbne forsiden. Og sende det tilbage og kravle med, så du lander her på din underben. Og her bare lige tager et øjeblik til at trække vejret. Så brug åndedrættet til at skabe forbindelse ned til bækkenbunden. Send udåndingen hele vejen ned og ud. Så du kan spænde ekstra meget af lige her. Forbinder dig nedad. Og så lader vi os bare kravle frem her igen til alle 4. Tag de sidste bløde svej, inden at du skal finde din vej om og ligge ned på ryggen. Så lad dig finde den letteste vej nu ned. For de fleste her i det her 3. trimester skal du lige komme ned på venstre side og ligge, og så rulle rundt til ryggen. Og starte med bare at være her, hvor du kan have fodsålerne i underlaget. Så lander vi her. Start med bare lige at sveje knæene lidt side til side. Du lige mærker halebenet og lænden ned i underlaget. Løsner lidt mere. Og så skal vi lige have det sidste opmærksomhed til vores bækkenbund. Så vi starter med at hvile knæene mod hinanden. Lad hænderne komme til maven, så du kan mærke blødheden. Mærke åndedrættet. Så skal vi bare sende opmærksomheden ned og begynde at lave en aktivering af bækkenbunden. Og bækkenbunden er jo sådan en lille mini, tynd, 2 cm lang muskel, så det er altså en ret subtil bevægelse, der skal til. Skal vi huske, når vi kniber sammen, når vi aktiverer bækkenbunden. Så du skal ikke spænde ballerne, spænde lårene, føle at der sker rigtig meget. Der skal helst bare ske lidt, for vi kan også komme til at overspænde. Og det kan være svært i starten. Vi prøver. Så du starter med at tage en dyb indånding.
Og så er det på udåndingen, at du begynder at knibe sammen, ligesom ned om endetarmen og din skedeåbning. Kniber det op på udånding og giver så slip helt. Prøver igen, så indånder uden at gøre noget. Så på udånding begynder du at knibe sammen. Mærk en aktivitet. Og giv det helt slip. Igen indånder. På udånding aktiver. Giv slip. Igen indånder. Udånder, kniber sammen, ligesom om du samler sådan et lille blåbær op. Og på en udånding, giv slip. Så det er helst den her udånding, vi gerne vil aktivere på. Det er ligesom hvis du tænker, at du skal løfte noget, så når du bøjer ned, så skal du også udånde på den der pludselige bevægelse. Det kan være rigtig svært at gøre det omvendt, end man plejer i yoga. Så vi prøver lige 2 gange mere. Indånd uden at ændre på noget. Og på den udånding aktiverer, kniber sammen. Og giver helt slip. Så det der slip efter aktivering er også lige så vigtigt. Så vi går med en overspændt bækkenbund. Sidste indånding. Puster ud. Spænd op. Og giver slip. Så prøver vi lige 5 løft, hvor du sætter bevægelse på. Så du på indåndingen løfter hofterne, ballerne op, men uden at aktivere bækkenbunden. Og så først på udåndingen. Så når vi sænker ned, så kniber du sammen og langsomt lægger først lænden, og derefter hofterne og bækkenbunden hele vejen ned. Okay, så en langsom kontrolleret bevægelse igen. Indånder til at bare løfte os op. Udånder til at knibe sammen og begynder at sænke lænd, hofter og det hele ned i underlaget. 2 gange mere. Løfter. Og så aktiverer du bækkenbunden, kniber og lader det hele synke ned. Så prøv virkelig at kun aktivere bækkenbunden og ikke ballerne her. Indånder løfter. Aktiver dit knib og sænker det ned. Sidste gang. Indånder løfter. Udånder kniber og sænker det ned. Og så giver vi helt slip. Lad bare knæene sveje side til side. Find lidt blødhed. Så kan du lade højre knæ eller fod, ankel komme op over venstre. Og gribe fat her i hullet mellem lårene. Og lige finde et stræk ud over højre balle muskel. Og lad det strække her, og strække vejret. Så en dyb vejrtrækning. Og pust ud. Lidt stille, giv helt slip, lad det komme ned. Og så tager vi modsat, så venstre læg kommer over det andet. Griber fat om bagbenet her imellem hullet og løfter, strækker ud på venstre lår, balle. Det er også et virkelig godt stræk at finde tilbage til her i graviditeten. Strækker også alle de her store muskelgrupper, som går op og støtter op om bækkenet. Og så føles det bare rart, i hvert fald i min krop lige nu. Tag en dyb vejrtrækning her. Og lad det puste ud og give slip. Så kan du som det sidste lige strække benene lige op i luften. Lige vippe lidt fødderne, lad det cirkle lidt rundt. Send lidt blodgennemstrømning ned i de ømme stænger. Og så til sidst hvile her i det her constructive rest, som altså bare er knæene mod hinanden. Hænderne hviler på maven, lænden ned i underlaget.
Og lad dig trække vejret her og blive så længe, som du har brug for. Gode, dybe vejrtrækninger. Og så kan du lige så stille finde om på venstre side igen. Bevæg dig op. Tag en afspænding her. Brug en af de meditationer, der følger med. Eller bare tag din egen rolige stund. Hvad end du har brug for. Lige mærke efter. Vi tager en sidste vejrtrækning sammen. Ind under armene med op. Samler hænderne ned fra hjertet ned til baby. Og trækker vejret her. Tak for den her praksis sammen. Jeg håber, det var rart. Du har det godt. Vi ses.